Simon! Simon for fanden. Hvad er det, Simon? Prøv lige at se. Prøv lige at se den pind her. Hold kæft, en fed pind, mand. Den kan jo pinde alt muligt. Ja, den kan pinde. Nej. Ring til Niels, ring til Niels. Jeg har ringet til ham. Han er på vej. Niels? Altså, prøv at dreng. Det er jo samme skidt som den med kassen. Vi kan jo ikke bare gøre det igen. Det er jo ikke sjovt. Nej, altså, men... Kunne man så ikke lave sådan en meta på den, I ved, Philip, der måske kigger i kameraet og siger, og nu er det den samme, altså samme joke, eller sådan. Halløj! Nå, hej, I filmer. Hej. Det var fordi, den joke lavede jeg til galaen i 13. Du snakker om panodiler? Nej, det er med den samme joke. For helvede, hvad fanden skal vi så gøre? Altså, der er jo ikke mere at lave! Vi er jo fanget her! Nå, kæft, en fed pind. Pind! Vi har en pind! Jeg tror faktisk, det er rigtig god, ja.